Det er ikke meget, der slår en varm brændeovn på en kølig dag. Men nogen siger, at det kan være farligt at bruge ovnen. Men bare rolig. Med den rette vejledning kan det faktisk gøres sikkert, effektivt og ikke mindst mere miljøvenligt. Der er mange myter om brændeovne, men med god rådgivning og den rette teknik kan man sikre renere forbrænding. Skorstensfejeren ved alt om optænding, og med hans hjælp kan man få op til 50% renere forbrænding. Rigtig fyring handler nemlig om de rette teknikker, og det er hverken svært eller farligt. Når der er styr på optændingen, kan man roligt fyre op i brændeovnen til gavn for klimaet både inde og ude. Vil du hjælpe flere med at fyre rigtigt og gøre en forskel for miljøet? Bliv skorstensfejer. Tilmeld dig skorstensfejeruddannelsen i dag.